Hej og velkommen til jer, der ser med, og velkommen til min røv. Min røv har fået følgende spørgsmål fra en følger, som lyder: bevirker et stort kunstforbrug, at man bliver mere menneskelig? Hvad siger du? Er det noget, du ved noget om? Egentlig ikke, men spørgsmålet om menneskelighed synes dog på sin vis at implicere røven, i det menneskelighed jo ofte bliver brugt om folk, der for eksempel ikke bare tænker på deres egen røv. Jeg vil derfor begynde med menneskeligheden, og så vil jeg se undervejs, om det kan lykkes mig at sige noget om forbrug, kunst og alle de andre emner, som det her spørgsmål synes at åbne op for. I ordbogen og i almindelig daglig tale betyder menneskelig jo som regel noget med god, venlig og uindnyttig. Forestillingen om, at det at være menneskelig er det samme som at være god, er måske i familie med historien om humanisme. Humanisme kan blandt andet stilles op som en forestilling om, at mennesket ikke nødvendigvis behøves at blive forvaltet af guder og andre magiske væsener, men faktisk kan nå frem til noget godt og rigtigt ved at tænke selv. I den del af verden, hvor jeg sidder, siges denne humanisme gerne at have sin oprindelse i renæssancen og i 1400-tallets Firenze. Her genfandt og genoversatte man nemlig nogle gamle antikke tekster, for eksempel af Cicero, som forekom renæssancens ellers gudstro mennesker at være ok fornuftige, selvom de var skrevet uden guddommelig indblanding. Men årene gik, og de store forhåbninger til menneskelighedens potentiale synes måske ikke helt at blive indfriet. Det at bruge ordet menneskelighed eller humanitet for godhed var måske ligevel håbefuldt. Hvis man kiggede efter, kunne man jo vel sagtens lige så vel konkludere, at det var menneskeligt at være et røvhul og at være egeninteresseret eller grådig, som det var menneskeligt at være god. Det var måske sådan et syn på menneskeheden, der i 1776 fik moralfilosofen Adam Smith til at skrive et berømt forslag. Et forslag, der synes at gå ud på at snyde vores mindre flatterende menneskelige egenskaber til alligevel at arbejde for alles bedste, selv når vi arbejder for os selv. I Smiths bog An Inquiry into the Nature and the Causes of the Wealth of Nations, som også kaldes det frie markeds eller den moderne kapitalismes grundbog, skrev han nemlig, at det er ikke fra slagterens, bagerens eller bryggerens godhed, at vi forventer vores aftensmad, men derimod fra hver deres egen interesse for at redde deres egen røv. Vi adresserer os ikke til deres menneskelighed, men i stedet til deres egen kærlighed. Og vi gør ikke opmærksom på vores behov, men snarere på deres egen interesse for deres egne baglommer. Man kan altså ikke regne med menneskeligheden eller vores humanity, påstår Smith, og i stedet foreslår han at lade en overmenneskelig eller måske endda umenneskelig magi forvalte og sikre en ordentlig fordeling af aftensmaden. Han kaldte denne magi for markedets usynlige hånd. Smith mente simpelthen, at vi gennem at give gode vilkår for markedet og for en fri handel, måske bedre vi kunne få aftensmaden ud til flere munde, selv når dem, der har aftensmaden, ikke som udgangspunkt er interesseret i at dele den. I genkender måske forhåbningen til en sådan magisk fordelingsnøgle fra forestillinger om, at selv når Apple kun arbejder for sig selv eller betaler næsten ingenting i skat, så kan det alligevel stadig være godt for det irske samfund. Nu er der dog gået 240 års meget udbredte eksperimenter med den her magi, og der synes stadigvæk at være en lidt for stor andel af menneskeheden, der ikke helt får nok aftensmad til, at man rigtig kan tro på, at der faktisk findes en sådan velgørende hånd. Set fra den stol, jeg sidder i, så synes den usynlige hånd at være blevet mere grebet af at rage til sig, end af at fordele aftensmaden. Smith kan dog muligvis nok have ret i, at man ikke blindt kan regne med vores menneskelighed. Det ved vi måske også godt, når vi i dag erklærer, at det er menneskeligt at fejle, eller når vi slår ud med armene og siger, at vi jo bare er mennesker, når vi for eksempel køber en iPhone 7, selv hvis vi mener, at de vilkår, den er produceret under, er, umenneskelige. Mit svar på spørgsmålet om, hvorvidt et stort kunstforbrug bevirker, at du bliver mere menneskelig, er derfor, at jeg nok stadig vil anbefale en vis forsigtighed med det her menneskelighed. Måske især i forbindelse med moderne forbrug, der ofte synes at komme til at reducere menneskelighed til blot at betyde resignation og manglende handlekraft over for vores egne banale behov og manglende evne til at fordele aftensmaden. Hvis kunsten skal spændes for en vogn, er det derfor nok vigtigt at bygge en stor vogn med plads til nogle lidt mere fantastiske og håbefulde ord end menneskelighed.